Det er sikkert tøj på nu. Hurtigere, Mathias! Så han tager en, og så ruller han en gang. Og så lige om lidt. Nej, det er jo ikke. Vi laver bollebevægelse. Og jeg har stadig det lille shark. Nu er det for nærmere. Så var det ved at vente alligevel. Se det der. Det er en lille klub på højt niveau. Hej. Lige om lidt, ikke? Så er det en af dem, der kommer til skade. Er du faktisk lige blevet færdig? Hvor langt har I lige løbet? Jeg var bare løbe op og til en af dem. Michael!